Så hvad det hedder. Og du og Mathia og Hassan, de har givet hende. Ikke Mathia, kunne meget altid. Fuld øring med diamanter i. Mm. Kæft, det er fuldt, mand. Det er en rigtig løn. Skal I have en stor fest, ja? Klokken 9 kommer alle. Nej, ikke klokken. Jo. Klokken 4. Ja, der kommer. Ja, der kommer også kommer fra arbejde af, og der kommer fra en anden fest af, ja. Vi skal en anden fest, og så kommer vi her. Okay. Hvad er det med? Men altså, hvad hedder det, at du er raster, ikke? Så må du være raster.